Hun er lige derude. Så var de bare små. Oh my god, jeg ser den. Jeg skal væk. Den kommer nu. Fuck nogle lyde, mand. Nej, Kom. den kan hoppe. Den kan fucking hoppe. Vil du ikke sidde på din lortebænk? Hvad er huset, mand? Jo, Vores hus! det her hus. Hvad? Fuck. Nej! Nej! Hvad skete der lige? Nej! Nej! Oh my Lige god. smidt ud. Hele mit hus væltede lige. Smidt ud. Seriøst? Gjorde det? Nej, hele mit hus er lige væltet. Oh my god, Vi den har vi har gjort kannibaler med det. Sindssygt. Er din bane død? Nej, det ødelagde hele fundamentet forsvandt lige. Så starter vi forfra nu. Oh my holy shit. Jeg skal op i dit Ja. træhus. Er der nogen grund til ikke at starte forfra? No way, vi ikke bygger et hus op i, i træerne mere. Vi bygger kun hus op i træerne for nu af. Hele mit hus Okay. brød lige sammen.